Hej KUG, så Sustainland for alvor startet. I dette indslag vil vi kigge på workshoppen Den Etiske Forbruger. Denne workshop omhandler, hvordan man kan leve mere bæredygtigt i sin hverdag. Eleverne arbejder med, hvordan man kan gøre en forskel i dagligdagen i forhold til etik. Hvordan kan din workshop komme til at gavne bæredygtigheden? Vi kan sætte lidt mere fokus på bæredygtighed og give dem, der ligesom interesserer sig for bæredygtighed, lidt mere viden omkring det. Hvad laver I på denne workshop? Vi arbejder med Den Etiske Forbruger, som handler om de valg, vi træffer hver eneste dag, når vi går ud og køber ind, når vi køber tøj, når vi cykler til skole eller kører i bil til skole, og i det hele taget, hvordan vi lever vores liv. Hvad lægger du i ordet etisk forbruger? Jeg lægger det, at hvert menneske må jo med sin egen samvittighed gøre op, hvordan man vil leve. Hvordan kan man lægge mere fokus på etisk forbrug? Ja, man kan jo gøre det, som vi gør i vores workshop. Lave små oplysningsfilm, hvor nogle af de her dilemmaer bliver stillet tydeligt op. Så det bliver tydeligt, at man udleder mere CO2 som forbruger, hvis man spiser mere kød end grønt, for eksempel. Eller at man udleder mere CO2, når man tager bilen til arbejde, end når man cykler. Hvad ved du om etisk forbrug? Jamen, det er jo et bredt begreb, og det kan jo både være positivt og negativt, ikke? Altså, det er jo ikke et etisk forbrug at sætte folk til at arbejde for 0 kroner næsten. Det er ikke et etisk forbrug at sætte afrikanske børn til at plukke kakao. Altså, selve ordet etisk forbrug, det har jeg ikke hørt før, men jeg går ud fra, at det er noget med genbrug og ja, så videre. Jeg ved faktisk ikke så meget, men der er selvfølgelig... Hvad kan man sige, nogle regler som, og nogle leveregler, som man bør overveje omkring, når man handler? Altså, jeg kender ikke begrebet som sådan, men jeg tænker mig til, at det er noget med at være, at der ikke er børnearbejdskraft og dyrearbejdskraft og miljørigtigt og giftfrit og sådan noget i den art. Nu har vi spurgt nogle forskellige danskere, og det er tydeligt at se, at de fleste ikke rigtig ved, hvad etisk forbrug dækker over. Vi prøvede at spørge ind til forretningens holdning til etisk forbrug, og hvordan de selv handlede i forhold til brug af etiske metoder. Der var desværre ingen af de adspurgte butikker, der ønskede at udtale sig om dette emne.